Jobmessen i Aarhus var igen i år et stort tilløbsstykke. Så jeg har mest bare lige for at kigge lidt rundt, tror jeg. Og lige se, hvad der kunne friste. Er der så noget, der frister? Ja, nu er jeg lige kommet, så er ikke noget så langt endnu. Men det ser da spændende ud indtil videre. Jeg tror, det kom af sig selv, da jeg blev fyret, og jeg er lige blevet 50, så jeg tænkte, jeg har også alderen til at prøve noget andet, og hvis det skal være, skal det være nu. Så jeg sagde, at det her det er så min mulighed for at finde noget andet. Jeg er jobsøgende, jeg vil gerne kasse dem. Jeg er lidt for at undersøge omkring catering og om sundhed og omsorg. Uddannelse var det store tema på messen. Når jobsene ikke ligefrem hænger på træerne, er det vigtigt at få de jobsøgende klædt godt på. Der er jo en stor efterspørgsel efter arbejdskraft inden for primært selvfølgelig social- og sundhedsområdet. Og det er jo en efterspørgsel, som ikke bliver mindre i de kommende år, i og med at vi jo kan se, at der vil være flere og flere, som forlader arbejdsmarkedet. Så der er hele tiden et behov for at få fyldt op med ny, veluddannet arbejdskraft. Vi får jo flere og flere, som søger ind på uddannelser, fordi de bliver ledige, og fordi der ikke er de store jobåbninger længere. Og det er jo på sin vis godt nok, at vi så kan nå at få dem uddannet til, at der forhåbentlig bliver flere jobs igen. Jeg vil opfordre dem til at finde ud af, hvad er det for et område, som de gerne vil arbejde med på sigt. Hvad er det, der interesserer dem? Hvad er de optaget af? Og så finde ud af, hvordan kombinerer de det med noget uddannelse. Hvordan finder de et uddannelsesforløb, som passer til dem og til deres interesser? Den nye rådmand, Laura Hej, tog forskud på opgaven. Hun understreger vigtigheden af at fokusere på uddannelse netop nu. Vi skal udnytte den her lavkonjunktur til at sikre, at unge mennesker de får en ungdomsuddannelse, så vi ruster både dem og virksomhederne til, når konjunkturerne vender den anden vej. Og der er en lang række unge mennesker, også i Aarhus, som har haft let til at få et job, og derfor har gået udenom en uddannelse. Men vi ved, på længere sigt, så bliver det nødvendigt for mange med en uddannelse, og derfor skal vi bruge den her lejlighed til at ruste både de unge mennesker og virksomhederne til kommende og bedre konjunkturer. Og så blev der ellers kigget, snakket og overvejet fremtidsmuligheder. Man kan sige, at man kan få lidt bedre job og sådan noget, hvis man har en uddannelse. Især i dag. Altså man kan slet ikke... Jeg synes ikke, man kan få et arbejde i hvert fald, hvis ikke man har en uddannelse. Så det vil jeg helt klart. Jeg er anlægsgartner, og der får jeg ingenting, det ved jeg med 100%. Så jeg kigger lidt på omsorg, pleje og omsorg. Opfinder løgner ligesom kærlighed og kærlighed, der blænder har du penge overhovedet eller gennem under. Glem dem derhjemme har lyst til at være en hul i forhus, kommer det glade fra med ting som man ikke har. Penge betyder, aldring betyder, nej.